Hej alle sammen, og velkommen til ny video. Og i dag spiller vi Mortal Kombat 11. Og i dag skal jeg se alle fatalities'ene, eller hvad de nu hedder. Og en hurtig besked er, at den her video er ikke for børn. Så jeres forældre bestemmer, om I må se det her. Men for mig vil I nok helst ikke. Så jeg skal se alle fatalities'ene, og så skal jeg se, hvordan jeg synes om det. Den første er Shang Tsung, tror jeg. Så lad os se, hvad hans fatality er. Loading screen. Sådan. Okay. Okay, lad os se. Jeg vil ikke dø sådan der. Så næste. Hvorfor skulle Mortal Kombat overhovedet være her? Det var lidt skræmmende. Jeg synes, at det var lidt creepy med de der var nede i lavaen. Okay, den næste er The Man himself. I don't remember his name. Shao Kahn. Shao Kahn, okay. Hvad kan Shao Kahn? Okay. Giv Thor hans hammer tilbage. Mange tak, okay? Thor savner den. Han er grædet, og jeg har sådan prøvet at trøste ham. Giv Thor hans hammer tilbage nu! Du da ikke? Han har den der kæmpe hammer, og det er Thors. Du kan se det. Så lad os se hans fatality. Okay. Så skal vi gå tæt på her. Okay. Det er meget godt, så behøver man ikke at betale, når man skal til golf. Så kan man bare få sådan der. Men det er jo meget smart, så behøver man ikke at betale for golf. Så kan man bare gøre sådan noget der. Okay, den næste er hende her. Frost. Okay. Sub-Zero. Måske skal de til at... Nå, men de er i hvert fald i familie. Frost, hun er faktisk ret ond, synes jeg. Skal vi se hendes? Okay. Skal jeg gå til på igen? Henad, nedad, lad os se. Behøver man jo ikke byggearbejder, så kan de bare lave en fin statue, det der, og stille på museet. Kunne I have byggearbejder? Bliver frost. Okay, det var lidt klamt, det der. Nu kommer en af mine favoritter. Jeg kan ikke huske navnet. Hvorfor er du så sød? Hvad hedder han mor? Nightwolf. Nightwolf. Han kunne ikke have Jeremy. Okay, lad os se, hvad han kan. Jeg har bare ikke at slukke den her video. Okay. Nedad B. Bjørn har fået en livret egentlig. Jeg tror, de elsker honning. Det der er det klamste, jeg nogensinde har set.
Okay. En af mine favoritter, da jeg var lille. Det er okay. Jeg tror ved på, at han har et cool fatality. Hvor kom den fra egentlig? Det giver jeg ikke engang at tænke på. Okay. Nedad til simpelthen. Okay. Åh, mange tak. Han er da ikke så slem. Happy birthday. Eller hvad? Hvad i? Fat. Fatality. Okay. Jeg har bare lige noget at sige til det der. At først var han rigtig sød. Og så stod der happy birthday. Så giver han min kasse, eksploderer den. Og så står der fatality. Tænk, hvis nogen døde på sin fødselsdag. Hvor mærkeligt. Men det var i hvert fald et cool fatality, synes jeg. Blærerøv. Han er en blærerøv. Ja, en blærerøv. Jeg er ikke færdig. Undskyld mig, jeg har spillet dig i et år. Okay, det er stort lidt. Hyp, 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 hyp. Hvad sker der? Hvad gør han? Det var faktisk ret sjovt. Men det var bare fordi, at dem børn ser sådan nogle der, hvor man gør sådan noget der. Bootaler. Ja, og så gør det. Og i Mortal Kombat her, det er deres bootaler. Det var ret sjovt, den der. Den behøver jeg ikke at sige noget til, han sagde det selv. Okay, det var en sjov en. Og så hans kone. Sjov, ja. Så stod der lige Deadpool. Han sagde lige Deadpool, gør han ikke? Det tror jeg ikke. Det lød sådan. Nå, men hvad kan hun så? En energi har mit kys, fordi piger er mega lange. Så ingenting, som... Hvad kan du... Hvad kan du som helst? Du kan ikke... Nej, pig, nej. Den nye moderne kniv er så billig, at vi ikke behøver en normal kniv længere. Køb nu helikopteren. Ja, det er da en sjov emoji, min mor har sendt mig. Okay, det er ikke sjov. Nå, men nu kommer hendes daughter. Daughter? Nej, jeg kan ikke sige det. Jo. Cassie Cage. Og hun er ligesom min far, bare en pige. Nå, kom bare lige sådan der. Okay, lad os se, hvad hun kan. Ned, ned til siden B. Nå! Jeg så glimmer og regnskyer. Slet ikke noget fatality. Hvor blev fatality af? Jeg så kun glimmer og regnskyer. Så I nogen fatalities? Jeg så i hvert fald ikke nogen. Okay, det der skete var, at jeg blev blind. Så jeg kun kunne se hende, og så bare glimmer og indjørninger. Så der var ikke noget fatality. Nu kommer. Ja. Yeah. Undskyld mig. Du må godt ryge nu, ja. Hvis det her var noget, børn godt måtte se, så ville jeg sådan
så vil jeg slå dig ihjel. Men det er jo stadig ikke et børneshow. Nå, lad os se, hvad han kan. Okay. Finish him. Let's see. Det er det, der sker med min mor, når hun ikke lytter efter til mig i mine videoer, så måske får hun et plaster på, så siger vi, det var bare en lille skam. Det er behind the scenes in all my videos. Nå. Det var et kuglet. Og så kommer... Jeg kunne ikke nå at høre hans navn. Den har godt nok en lang kappe. Det har taget om evighed og syg det der. Jeg tænker bare syg. Jeg er klar! Okay. Lad os se. Nej. Jeg sagde, det var det. Okay. Den er en sjovere emoji end den anden. Det var alt for denne gang, venner. Vi ses næste gang, og så skal jeg nok vise jer mere af det her, hvis I gerne vil. Jeg håber virkelig ikke, I vil have mere. Like nu.